Sådan der, ja. Det er alle sider, så er I klar. Så skal jeg lige have den her, så jeg lige kan styre dig, ja, kære. Ja, og så skal jeg have den der, Lise. Ja. Jamen, jeg er klar, og I er klar. Lise, er du klar? Ja! Ja. Og jeg er også klar. Jo. Ja. Jamen, jeg starter med at sige tillykke. I har jo guldbryllup. Det er jo tillykke med det. Tak! En dejlig dag! Ja, det er en dejlig dag. Ja! Ja, det er jo herligt. Ja, kan du lige vinke hen til Lise? Kan du vinke til Lise, Erik? Hej, hej, skatter. Kys, kys. Ja, det er dejligt, Erik. Det er simpelthen skønt her, ikke? Jo. Ja. Lise, vi starter med at snakke med dig her. Lise, Erik, han laver jo morgenmad hver dag og støver af. Ja. Er det ikke dejligt? Jo, det er dejligt. Ja. Og det går godt, Erik. Nej. Det går ikke godt, Erik. Nej. Hvad er det, Erik? Det er aldrig godt nok. Det er aldrig godt nok? Nej. Nå, så er det. Nej. Lise, der står også på min seddel, at du går og samler en masse ting. Nej, det er ikke så galt. Det er ikke så galt. Nej. Det er jo ja. Lise, du er glad for Erik. Ja, sød er Erik. Ja, han er sød. Og lækker. Og lækker. Ja, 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 ja. Det er jo herligt. Hvad siger du til alt det der, hun går og samler? Nå! Det er lort, Erik. Ja, og satan. Ja. Ja, det er så ikke så godt. Vi skal til at lide videre. I mødtes ude ved Vesterhavet. Det var satan koldt. Det var koldt, Erik. Ja, og satan. Nå. Erik, der står her på min side, at du har været en god mand for Koda. Det har jeg. Ja, det har du. Ja. Nå. Hvornår mødte du egentlig, Erik, det her? Klokken 10. Det var klokken 10. Det var noget sjældent, var ikke det, Erik? Nej. Hvornår gik du så egentlig hjem, Erik? Klokken 2. Klokken 2? Ja. Ja. Det var da en dejlig mødesid. Jo. Ja. Der tjente du godt, Erik og Lise. Det nød du godt af. Ja. Der har vi tjent nogle penge. Ja. Det var jo godt nok sådan. Ja. Lise, vi skal til at videre. Er der noget, du vil sige, inden vi går videre? Ja, jeg skal tisse. Du skal tisse, Lise. Ja. Kan du vente lidt, Lise, med at tisse? Okay! Ja, så går vi lidt videre. Erik, der står på min side her en gang. Har du kysset en mand? Ja, han har! Så er du det, Lise? Ja! Nå, Erik, hvad siger du til det? Det er løgn! Det er løgn? Ja, og sad. Nå. Lise og Erik, I har også haft mange biler. Ja, og satan. Ja, det er ikke mange, Lise. Ja, det elsker han. Jeg elsker han, det med de biler. Er det rigtigt, Erik? Ja. Så kører du og lytter lidt. Du. Det er da altid, Erik. Ja, det er da rigtig dejligt. Erik, der står også her, at du løber hver søndag morgen, men det er kun 300 meter. 2 gange 150 meter. Det er aldrig godt nok. Det er aldrig godt nok, Erik. Nej. Nej, det kan også, Erik. Det er ikke sjovt. Lise, dig er ikke i nyder livet, og folk de siger, at I er nogle skønne mennesker. Nå, de er søde. Ja, er det ikke dejligt? Jo. Ja.
Og så står der her, Erik, du har fået fjernet en af kronjuvelerne, og der tabte du et par kilo. Nej. Erik, hvad sker der? Ja. Du tabte 2 kilo. Nej, 10! Du tabte 10, Erik! Ja. Det var en ordentlig kroner, jo ikke, der Erik sagde. Ja. Lise, der er også noget med, at du er rigtig god til tysk. Ja, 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 ja. Hvad kan du sige? Wienerpølse. Wienerpølse. Ja. Wienerpølse. Jamen, det er herlig, Lise. Ja. Vi skal så småt til at slutte af. Lise, er der noget, du gerne vil sige, inden vi slutter af? Ja. Jamen, hvad er det, Lise? Jeg vil danse. Du vil gerne danse? Ja. Nej. Nej, Lise. Ja. Ja, det tror jeg, der er mange gæster, der vil sætte pris på. Hvad siger du, Erik? Jo. Ja. Lise, kan du indlade til senere på aften? Okay! Ja. Det sidste, vi skal sige, det er, der står på min side, der står, Lise, kan du læse, hvad der står der? Der står... Skål! Skål, mine damer her, og løft de glasser, og skål, mine to unge mennesker her. Sådan der. I får masker ned. Nu får din, her, det var noget varmt nu, hva'? Ja, det var varmt nu, ja. Ja, giv dem en stor hånd, damer her, virkelig, så I må gerne på. Det var super godt på det, ja. Så skal I se her, inden I går. Så skal I se her, den her tal her, den får I lige med jer. Det der med rødt, det var det, du sagde, Lise. Og det med blå, det var det, Erik, han sagde, det der med hejskatter og kysskyld, sagde det der. Ja, det. Ja. Jeg synes, at samarbejdet med Soledad, det gik rigtig godt. Så I tager lige 25 år mere. Kan det gå? Ja. Ha' det rigtig godt. Tak for i aften, mine damer her, og rigtig god fest. Thank you.